glæder vi os til at komme i gang med dette rigtig store projekt, Equitur Aalborg. Vi håber, I har lyst til at bakke det op, for vi glæder os vildt meget. Vi er ikke klar endnu, men det bliver vi. Og det skal nok blive en fest. Det bliver en folkefest.